God aften. Jeg er meget ked af at forsøge på det her sene tidspunkt, men jeg hedder Richard. Bor du her? Jamen, er det dig, der er den nye ejer af huset? Ja, grunden til, at jeg spørger, det er, at jeg har boet i det her hus engang. Og så kom jeg lige forbi, og så, jeg var lige her i nabolaget. Da jeg så huset, så kom jeg i tanke om, at jeg har glemt nogle ting nede i kælderen, dengang jeg flyttede fra huset. Og nu er jeg kommet til at savne de der ting. Jeg kan huske en gang, nu kommer jeg vist til at rode mig ind i noget underligt noget. Jeg ved ikke hvorfor, det ligner mig ikke. Men altså, grunden til, at jeg forstyrrer det er, at jeg vil spørge, om jeg må låne bare 5 minutter af din tid, og komme ind for at så hente de ting, som jeg glemte. Jeg står faktisk og venter gæster her om lidt, så jeg ved ikke rigtigt. Nå, jeg synes nok, I kunne lukke noget. Er det gulasch? Nej, det er italiensk gryderet med pesto og sultede tomater. Ja, undskyld, jeg var lige væk et sekund. Hvad sagde du? Ja, nej, men det er ligegyldigt. Glem det. Er der stadig en tandlæge, der holder til her i stueetagen? Nej, det gør der ikke. Jeg vidste faktisk ikke engang, der havde været en tandlæge her. Ja, det var der. Men han er jo nok flyttet væk sammen med de der gamle lejere, eller sådan noget. Det var den der gamle vakkelvogn, brugskabine, der stod ned under trappen. Står den i nu? Og døren, der altid stod og klaprede. Så vi her klaprede i ugen. Og kælderen, der flyder garanteret med maling og gamle træer og sådan noget. Ja, altså, jeg har ikke rigtig fundet tiden til at ordne det endnu. Det så sådan ud, da jeg flyttede ind her. Men så det hele det er stadigvæk sådan lidt i uorden. Men jeg bruger heller ikke kælderen. Stueetagen, den er så dejlig. Specielt om sommeren, når man kan holde døre og vinduer åbne. Ja, det kan man ikke ligefrem sige om vejret nu. Undskyld, hvilket? Nå, jeg mener bare, at sommerens varme har fundet andre himmelstrøg. Nå, ja. Eller, jamen undskyld, vil du ikke indenfor? Nej, det behøver du ikke. Det tager kun et øjeblik, ikke? Er du sikker? Du kunne ellers godt finde på noget andet at lave, det gør rent. Jeg skal også skynde mig, så du kan blive færdig med din gulasch. Jeg ved, jeg kan huske, at bordet står i et af de bagerste kælderrum. Du behøver ikke hjælpe. Jeg er færdig på 2 sekunder.